This could be the beginning of a hit, but not as we know it, but not as we know it. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, we're the Saints. Go marching in. Oh, we're the Saints. Go marching in. I want to be in that number. When the Saints go marching in. Oh, when the sun refuses to shine. Oh, when the sun refuses to shine. I still want to be in that number. When the sun refuses to shine. Well, we move on. Katersinjarner 2015 allartissinnaangorparput isiginnaartut maan isersimasut tikilluangaaritsi aam isparnaq tikilluangaarik kusanangaaravit kuyanaq in fashion nimingaan aam iskusanangaaravit wow wa ittuumanimingaani atalersernerniguunga ullo qilanaarisimasarput pissangagisimasarpullu apissiinnaqaa ukiormanna meeqa ikiortigit red barnet gadaallit nunaat sinnerlugu katersiniassaagut Pissingen op, kan je niet meer ook jouw mannen, ik heb het zo zo goed. Ik laat pissingen op. Een zoet pissingen op. En nu mannen, man, ik heb het met twee timmen man is zo goed. Daar was ik al aan, super man, zullen we dat als op een zoet, dan minder kan je met zoet timmen zullen we dat.
Maria, amit na min kayo misutin suliw. Uwan na min kayo misutin suliw nga. Uwan na min kayo misutin suliw nga. Ini narang mo tuh sesuatu unumut aningai set kecerdasan negatif semua pihak atau negasi nasut. Kisah ni am unu ingat dengan asing itu pun atau kata sesuatu unumut semasa setin tunggal sunik kata itu set okal itu waktu selalu. Kala sebagai tu am bisa ya kata sisi ani miyukut esemasi kut siunah sorti tanak siunah sorti tafi am mat dan ada nomor Etni elfems. Yes, unu ingat dengan ani. Amma soonam alikusarsiu soqarumaarpoq nipilersortartut maannunatsinni nuannarinaqarluartut appisimaarumaarput unnumanna erinarsortussaq siulleq taqqama piareerpoq tusarnaassavarput arnanguaq erinagissunguaq pinnersunguaq Ida Heinrich Ida tikilluaqqusiuk takanna Idam koyan aku suak piti Jakobsin ni muslu, amnanguara dana tu sanak. Unu mana mani bukut des ketersiniar sluta, orang ketersiniar sluta. So aku nam ugiom mana ama inupesu anik ikir terak sluta call center kak bukut. Ima call center itu ilasilar tu bukut cikit bifisak pada. Hi call center, ala terilar sini nabisi. Good afternoon. Yes. Ramaslugu, des call center i tinsianum ni sarsi, 36, 37, 38 imut, og rinil des stabil lusi. Atisi, nu isi kusukusigit ganinga. Rada så vores call center i mit dønnet.
Amma SMS'er sin navusi 18-4 simut allallugulu medrar A 150 kroner nik da binja russi. Da sumat sin etiut amma unna misitinom ila sin navusi og sivi minga ni susugi minga ni du. Kanon manna. Akutu galak. Tessin okonra sin navok tess medrar ami. Medrar B allallugusiuk da bi sin navusi. Der sunga rugasavok aktik importi minga ni sufat. Der vil binga jo at dut med rakse at lægge 50 kroner ikke der bliver lusi. Der send et rugasav jo mapok er Greenland minga ni et gavekorti. Et rugasav jo et bisengenat giver mit et rumar bates at lægge til det sjæk nama sit opet med get tiv mapu mani. Der vil tokka nok sige nok fjeri af jugasut. Senjetiv amma. Ugiom manna motiv ned ud af mig, der svip af dårlig logo, om åren nu i sin nervosi. I længe ud af siger, der kunne lære jer til svip, kan nok bjerg af dårlig ret. Hej, til Gildo og Rillo. Svip af dårlig logo, er ingen af sin ikke næssiv sin opbizarri to år sover, kunne lære nær til udlun i lo. Så er udlun i risitin i samme udlun i et billeder sig mig ud. Sige udlun mig svip af bør pinde kode i dat af dårlig logo om masse vand, overføre lutter og logo. Er ingen af sat nu kunne sætte sit alian i gip, man nakuslu tigusisusap atia imalunni mobile nomwa dotta savet aninga sat nu kusutatit aliangikit man nakuslu tigusisusap atia imalunni mobile nomwa dotta savet attavisi vinninganersorlunni arlaat man nakut tigusisusarnaatsum allafigisinnaangorpat swiper sinnaangorlutillu testaamak swippi atorlugu aninga sanik nuusivigisimasatit nuusivineqarnitillu aktiviteter ataani takusinnaavatit Swip appeq akeqanngitsoq App Store mut aasinnaavat imaluunni Google Play ikkut. Atorluarisiuk. Hej og velkommen til. Det er nemt og sikkert at bruge Swip, og det tager kun et øjeblik at melde sig til. Prøv at se her. Sådan ser det ud, når du åbner appen for første gang. Husk at slå push-beskeder til, ellers virker appen ikke. Indtast først dit mobilnummer og den aktiveringskode, du får på sms. Nu skal du indtaste dit NemID. Det er kun den allerførste gang, du skal bruge NemID til Swip. Indtast dit CPR-nummer. Find nu dit pengeinstitut på listen og klik på den konto, du vil tilknytte Swip. Skriv det navn, du vil bruge, når du swipper. Navnet kan ses af afsender og modtager. Skriv så din e-mail og klik, hvis du vil have nyheder, information eller tilbud for steder, hvor du kan betale med Swip. Nu skal du finde på en PIN-kode. Den skal du bruge, hver gang du skal ind i Swip-appen. Tast lige PIN-koden en gang til. Læs brugerreglerne igennem og klik for at melde dig til. Så er du klar. Nu kan du betale med Swip, overføre til andre og bede andre om at overføre til dig. Hent den gratis Swip-app i App Store eller på Google Play eller sms Swip til 1440. God fornøjelse. Swip-i bayo, kaka Swip-i retarni arretti. Ilkala savara, Swip-i russi atisi ilsinaviengi mada. Am ikala så var det gamle der så var der nisse deres bank Nordic 10.000 kroner nik. Am du nisse niko med der, der var du amme brusine amme 10.000 kroner du nisse niko med der. I meget så der til at du går til bank Nordic og brusine. Husana. Abs. Anna, checkin der dog på gang og bisengen er. Hej. Tak så meget. Så min gang er oppe, sig. Køj ned min gang ned. Ah. Kassin i middag. Gag, gag. 25.000 kroner. Køj ned min gang ned. Husana. Køj igen. Så middag var med dig i Georg til et dame, der blev rist. Ah. Røjana, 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 25.000 kroner, Husana, røjana, i magten. Callcenter i mig,
arla abersusavara, arla okalusakarsimanokmani. Kynnetta runa, abirilarlara. Anna Dubarna. Hi Dubarna. Hi, ata asartipugut sienottokaroppa. Kanommit nipirattak, nuennaapelittappet. Avanersuormiut. Tohrek. Tapisuapput. Tohrek. Unnusiosuormiarisi, ehkä tekumapunga. Ässänin mitä immaa aam abersuilaartuum, ata asartikkeluarpugut. Imma rafinni, anna Saara. Hi Saara. Hi. Ata asartipuusia nottokaroppa. Yes. Woman is Yakativak Melka Ikir Team Sealer Suicide, Ruth Montgomery Anderson, Amma Jesper Skola. Ilisi Okaditorisavasi, Jesper Ikit Sulit, Melka Ikir Tipperati Fiwa, Demetim Manning Lap the Man Nekisia Okaditori Larsen Navi, Perati Fim Suna Sudiaris and Rissi. Yeah, Perati Fim, Namin Pimusan to the show, Melka Tungatim Sudia Tapun. Ingam merkat kanona. Atlam nuutstani qasaatigina qasarpar. Yes. Unnummut sumoppiarun ketersuiniartugut. Ja, tas projektor atarpar merqattamarmi ingerlarsma faqartussaatisaapun. Taasumungma ketersuugu unnummut. Tassa institutioni ilegalu aama ilisimanna kanona. Ilismallutik sulisut sulaqatigili unna sulaqinikuarpun tassa misigigattameqat tamam toqqisismanartim nuannersimallaqqaamasaqaqartart meqaahmeeraaningaali tama nuannertim poqartinnissa pingaartipparpun tawam saniatu angeqqa angeqqaasiaalu institutionillu pitsaanerpaam pereerfissaan tunerusukkatigi tama unnum katersuugun yes utti Sorona mera angertarsima faqartussaatitaanera unnummut ketersuinarnittun semmissallu pingartissimagissi. CSF basisinavugut mas mani kalallinunaani metaava meqqat qanum otokattapunga. 642 misani inisisinnikkut pekapugut. Meqattamammik kalallinunaanimmi asanninek pingaarpo. Meqattamammi angillarsimaffik pingaarpo. Tanapilluutavisumappugut taava tanapilluutava ikio tana meqqat ikiorusuppak. Yes. Du ser kommissar Simavara i Maddock. World of Greenland. Du nu sakar Simasok. World of Greenland är suna du nu Simaga. Ja, World of Greenland är det sinne. Det är det personen som engelnissen börjar fissa ni om jag tackar ni. Nu annat tog ju så att där man nu annat tog jag där man bildar Simas. Tack. Tässä ketsosuinianna, kusen asuinna kesätum, siunat takattu äslahtippo. Ka teperätän järjitsi. Tää välumään nekyt, nipidä sottahto, pikkorissuinna to, nuenna kesätohlu, Simon Lyngö, äppissä vää. Love comes back to you. Simon Lyngö, tekennä. All love comes back to you. It's all given and taken. Don't ever be a fool, no.
try to mend the heart you're breaking. Do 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 do. A thought is but a thought when a heart is not behind it. Love can't be sold nor bought, but if you get, you must repay it. And if one day you do find just what you left behind, then ring a bell and make the spotlight clear. You see, magic will appear. Give me love, give me love, and I'll bring it back to you. Give me love, give me love, and I'll bring it back to you. That image in your mind, it might be past or present, but since time we can't rewind, oh, you better stop and take its lesson. Oh, and if one day you do find just what you left behind, then ring a bell and make the spotlight clear. Oh, you see, magic will appear. Give me love, give me love, and I'll bring it back to you. Give me love, give me love, and I'll bring it back to you. Bring me, oh girl, I will bring you the same. Oh, I'll bring it back to you. Whatever you bring me, oh girl, I will bring you the same. Oh, I'll bring it back to you. Simon Ningora is to Sam Nevipo. Mani Manak is Yakativara, Sukulo, Naya Lubat. Naya Itit, Okalutus Navitu, Merak Tokisimanatum, and a Tassima Ferranisa, Canoping Artiginos. Mera inungonomini ping out Ratito, so Tokisimasumik, and a Tassima Ferranisini. Timiko Dani Kutlu, Perkisum in a react to supper. Imapo. Mera annar tuumik inariartortarpu inungornarmini taamaattumik nukippassu atortarpai timikkutarnikkullu inariartornarminut taamaattumik pisariaqartittoruyoruissuwa toqqissisimasumik angallarsimaffeqarnissanni soorlu immini mera soorlu inariartornarmini ikaarsaarfimmini ikkaangami puullaaqqisarpo nukippassuill atoreertarlugit Pullaqinerminu taamaattumi toqqisisimasumut atuaqarnissani pisariaqartinnerpaaffi isarpa inersimasut naaqqiullugu taava amma pingaaruutiqarpo piffissap annerpaartaanni toqqisisimasumik atuaqarnissa peqqissumik innuttum misigissutsikkut eqqarsartariatikkullu ineriartussappat. Mera toqqissisimanartum angerlarsimaffeqa qarnissaa qano isumannaarneqarsinnaafa.
Yes, du sag bare ord af sikkim, der som er sæk til os i søsænger, det er godt. Gik om mit arvago. Mikrofonen mig i maden i nødrelakar, det er godt. Anna, Røjana Røsvark. Hej, velkommen til. Tak skal du have. Hvor kommer du fra? Jamen, jeg hedder Bo, jeg kommer op fra Inuit her i Nuuk. Velkommen til. Tak. Hvorfor er du her lige der i aften? Jamen, jeg er her selvfølgelig for at give jer nogle penge. Fantastisk. Det siger sig selv. Kan du afsløre, hvor mange penge du kommer med? Jamen, jeg har skrevet sådan en bitte check her på 20.000. Wow, det er flot. Tusind tak. Giv en hånd til Inuit. 20.000 kroner. Må jeg spørge dig, hvorfor I vælger at støtte Red Barnet, eller med Regjort til et Red Barnet? Jamen, det gør vi selvfølgelig, fordi vi er en stor del af lokalsamfundet.
her i Nuuk og her i Grønland. Og det siger sig selv, at alle vores medarbejdere er lokalt ansatte. Og for os, der betyder det rigtig meget, at børn har nogle gode vilkår her i Grønland. Og det kan godt være svært en gang imellem. Ja. Vi har nogle udfordringer her i landet, og så synes vi, at vi kan bedst støtte det ved at give nogle penge. Fantastisk. Tusind tak. Det var så rigtig lidt. Flot, Røyana. Giv ham en hånd. Tak, Røyana Røyesor. Tusind tak. Rigtig flot. Tak. Jeg tror, der er en derovre, der tager imod. Jeg har en mere. Det står godt og rart i bogen. God middag, Vakko. Hej. Til Gisori til. Kan jeg til Rappet? Jennifer, som ikke er nede på Islind. Hotel Arctic. Hotel Arctic. Er du det sådan ikke engang i mange til Gibbet? Man er nødt til at man bliver der. Dog ikke. Hvad siger du midten af Sarpet? 20.000. 20.000 kroner. Hotel Arctic i min er nede. Gusana. Som i dag var en dame, der bedre der end jeg. Du siger? Das Hotel Arctic binger til mig og med rigtig til det bedste så også. Doch es war. Koja na koja koja svar. Anger slags svar når du det ser nu. Koja na koja svar. Og så der tager der nær sig et Hotel Arctic i nu i til du. Koja na. 40.000 kroner. Gusana. Så 29 år med gammer der så var organiseret deres advokatfirmaet Malling Hansen Dam. 10.000 kroner ind om der bliver en god med dig. Der var Amma. Red barnet Danmark gemminger net og rasi sakapunga. Resultatet er der sanger, det resultat imod at sende gode gemmigt. Donation fra advokatfirmaet Bæk Brun i Aarhus imod at sende med bud. Red barnet landsformand Lars Svending Andersen og to af hans partnere i advokatfirmaet Bæk Brun i Aarhus, Claus Barret Christiansen og Per Bjerg Christensen donerer sammen 50.000 kroner. Gusana, rigtig flot. Tusind tak. Der satte dig en jersikket. Rigtig, rigtig flot. Call Center Remy, Abersøla Sanger og Jarsilare Jarslunger. Er vi her i Lokalusa Rappet? Og Lokalusa Rappet. Altså må Jarsilare Jarte. Du bare er personen i god rappet. Og Lokalusa Rappet. Nej. Ikke min gang Norbit. Grønlandsbank er min gang. Grønlandsbank er min gang. Nej, dog ikke. Und nu atar atlar til dabok. Sia nok tokal sattava. Sia nok tokal sattava. Sia suli sia nok nokos rassinnavo. Kaka sia nok atar nere til 36, 37, 38. Kan du mig trappe? Ulla. Ulla sia nok nere til 36, 37, 38. Grønlands Bank i mund. Suminga nemit sia nok nok oppe. Sisimioni karottumillu sia nok sattava. Tää sisimioni ngani Ingemann Larsen Anna jos sia nok pok. Ennu ta ka tsa sisi matlutik. Ah, kusana. Ennu ta qiu ta lugo. Fomon no em tunisi. Wow, el sa ta nyar sigit. Kuyan, kuyan na roi swa. Ta kok tu mingani imma ana na ga sia na ro totok. Se. Asem imma o ya sokila ta. O ka lu sa rap. Na. Atas Larsen na. Ja. Il su mingani no pit. Elinjato unga. Elinjato. Wow. Sia no to kasat ta va. Ja. Som i dag var nils mange slut i geogjertet. Des aperitikkama, der ah. Sovende lim enger på gang. Doch, ikke røyana røy og røysa. Ja. Und nu sier du her, isi? Røyana illil. Røyana. Og kan du så rappet? Er der så lagt sin nærvæk? Kan du meget rappet? Rosa Maria. Rosa Maria. Så min gang rappet? Tilimi. Tilimi gang nil. Ja, doch, ikke. Sier nok du kastet av Amelin nu? Ja. Sier jeg dog alarm i går telefonik. Altså, er slagt. Røn ram til i min gang ned ramt der. Det er mod. Så min gang ned mit siger noget med råbet i linden. Jeg synes ikke lort så om min gang ned. Der var jo, det er vandet ingen noget med råbet. Er vandet ingen. Rækker jeg dig med jo så om siger, når jeg dig med at bruse om Rosemarie Amund. Gør jeg dig med ingen noget råb om mig. Ah, dog ikke, røn er også svar. Jep. Men så godt, du siger, du sammen er ikke så godt. Det er ikke så søgt sagt ud. Nu er der en rasluart ud, en runaart ud, i sig en næste vart ud. Til gildtuart ud, sig et NAIP, der gænder. Yeah.
En AIPM Røgernarøsvak, en Rønarbunasit. Massagut Grønlands Bank i Vinganit, man isier så rapport af Bersulasavakka. Ajuna, ajuna nguak. Halai. Hej. Og kan du så rapport? Nej. Isu Vingan Orbit? Grønlands Bank. Grønlands Bank. Det er sådan noget, vi mere rigtigt, der må melde Grønlands Bank i Vingan Orbit. Ja, til gik så rigtigt. Grøn. Ilis man så isi? Det vi samler ind til... Ja, i frivillige. Ja. Ja, der er det. Så når vi der var en mand går til dig at? Swipper i sin nan. Swipper i sin nan. Ja, dog er svag. Kunne jeg nærmest om mand og kattag at se? Siger jeg nok at der er et Grønlandsbank imod? Ja. Men så kunne der bare så lade sig opbudt. Er ingen så rigtig opbudt, der stiller til godt. Kan om mit ingen så godt, at bare lade jer til det? Kan jeg det? Halløj. Hej. I fra Deloitte? Ja. Ja. Hvordan går det? Det går rigtig godt. Det går rigtig godt, at der er kommet penge ind i vores, til vores indsamling. Det kan du tro, der er. Dejligt. Kan du med Inger Sava? Inger Sava står på. Når du lager, der kunne lukke gang i landet, er jo ikke så tødt. 225.664. Gusanna. Atat, atat, til at slutte. Hvor er det flot. 225.664. Dog ikke. Rara Suli, at der er sat op på godt. Og at person kan tage sig sig godt. Og at motoring og et kan ikke lade sang. Des et kunne sige sig, ikke en epok, i mat, der kunne lade det godt til. Des et kan man slukke, man kan sende dig til en sige nogen i Sarsi. 36, 37, 38. Mot der vel om sms'er, Susi. SMS'er hos Silo. Ajuna, da-da-da-dam. Og du kan sagt, at det er nok sms med rak A. At det kan sige, at det er 150 kroner, der bliver slutsigt. Og du til rellem, at du er sin nervus. Kusana, og se vi min gang ned, så så giv min gang ned. Det er med rak A, 150 kroner. Med rak B, at det kan sige. Kan man ikke bare, når I siger, hvilke veje, sofaet, aktik import til min gang ned. Der er ikke det sind, at du kan sige på. Med rak C, at det kunne sige 50 kroner, der bliver sushi. Des er Greenland nemlig gavekort til, der sender grøn i sin nervus. SMS'er retterne er rigtig. Siger en retterne er rigtig. Call center i bjerget og gavok. Et gammel slukker du af mig. Swip er dog slukker des am. Og nu i sin nervus. Sofa ned ud i mig, eller kan lade du ud til et barn nok. Ikke middag, gina bulat og review. Hej hej. Uman Bolator Rivera, en Andreasen, uman nami medret enger lasse med fjerne bisotta. Velkommen til, Anne. Anne, kan du fortælle mig, hvorfor børn bliver anbragt på jeres børnehjem? Der er mange årsager til, at man anbringer børnene, og den primære årsag er mest på grund af sociale problemer, svigt og misbrug, og også på grund af mange traumatiske hændelser. Det er også sådan, at mange forældrene til børnene også selv har oplevet traumatiske oplevelser, og derfor har det svært ved nogle gange at varetage opdragelsen om børnene. Det man siger, at det er deres forældreevne. Og det vi så gør, det er at arbejde med at bryde den sociale arv. Anne er berøvere med ret gik op i at med ret ind i sivim ind i sine retterne. Det er sådan, at du har været med ret, som ikke er gør sig med ind i sine retter. Det er berøvere, der gør dig på slu med ret, at jeg er gør amma, som ikke er gør sig med, at jeg er gør det, så lige sætter hvad er typisk deres behov, de her børn? Når man er udsat for store belastninger og traumatiske ting, så har man brug for professionel hjælp. Og det er som omsorg og tryghed og faste rutiner og rammer. Og ikke mindst at have en god identitet. Og de er også for mulighed for at skabe en ny positiv historie om sig selv. På den måde, de kan få mere selvværd og selvtillid. Med ret ind i sivim, ind i sine retter. Det er mig, at jeg ikke er der bare dårlig sidste mig nattun. Ind i sivim, ind i dårlig sidste mig nattun, uslu inger slet andre sig. Der er mig lidt til dårlig sidste mig nattun, ind i sidste mig gange mig. I mindre tid, ind i sartik, i linje eller sarbejde, i mindre tid, ind i det gatt der slukke. Hvordan arbejder med disse... Hvordan arbejder I netop med disse problemstillinger? Så vi har på Børn i Umanak udviklet en pædagogik, hvor vi bruger meget relation
Det vil sige, at børnene er meget tæt med deres omsorgspersoner, og vi tager ud på kolonier og længerevarende projektophold, hvor de er meget tæt på de omsorgspersoner, og den måde kan skabe gode relationer og igen igennem trygheden i hverdagen med faste tidspunkter og omsorg og rammer. Så det er det, vi gør, og det er meget vigtigt. Og så er det også meget vigtigt, at identiteten kommer ind igen, og det er, at vi bruger den grønlandske historie og kultur, og ikke mindst moderniteten, og det gør vi så igennem, når vi laver musik, terapi med børnene og kunst, sport, udendørs aktiviteter, køre hundeslæde, fangst og på fiskeri. Så det er det, vi gør, også for børnene, også for en del af den grønlandske historie og kultur. Og som vi kan se, der står de unge piger deroppe, der skal til at danse, og de får også mulighed for at være en del af den grønlandske historie og kultur. Det så. Anne og Rødt, du har været med ret i mindre tidligere siden i sandet. Alianger, som er sådan ikke, befisser ret andre sig. Alianger, som er sådan gildelig i sandet sig. Der er vel om, at den er slagt der slut, ikke? Endnu et grænigende bare sit berettigelighed. Der var lam umanne med kanin i sivim bingartit der røs ua kultorer bud. Der er meget lidt til am ali samneret, binjernneret, nibiller sonne, rilater sonne. Der er godt bare røs ua som i sallugget. Der er man ikke godt dyrtlæng og ting af ældre dyrt, rilater nærmere dyrt og sidst ud, ungen og græsevuk. De her børn, hvad er deres relationer til deres øvrige familie? Det er meget vigtigt, at børnene trives i deres hverdag. Det vil sige, at vi har et godt samarbejde med familien, og at forældrene og søskende har mulighed for at komme på ferie på børnehjem, specielt til julen eller deres fødselsdag, konfirmation og andre mærkedage. Og derfor er det også vigtigt for os, at vi anmoder os kommunerne og anbefaler, at i forbindelse med ledsagerrejser, at forældrene får mulighed for at komme med børnene, så de kan se, hvor børnene bor, og se, at vi passer på dem. Og på den måde er det også nemmere at lave samarbejde med forældrene, hvor de er sammen med børnene. Og så har vi også mere mulighed for at se, hvordan familiesituationen ser ud. Yes. Anne er bedre i vare. Med redag ind i sine retter. Anne er jo i minut. Rennu er det sødt til retter. Anne er sødt. Anne er jo redt ud af vare. Anne er jo grav min er det sødt til retter. Så er bine art og røs og søg. Der er med dårl af med redt. Julslimut. Anne er slagt af bud. I mellem en af livgang om Anne er slagt af politik. Der er med lidt lidt sølge ret i gang om Anne er jo redt om basis arbejde. Med redt ind i civierne. Sissuerne ret lidt bare. Sissuerne ret lidt. Der er med lidt lidt til sølge ret i gang om ret. Bitte af alle nogle sætter, af unge nogle sætter. Mange tak skal du have, Anne. Tak, lige både. Der var, man er godt. Nu er nær og tjæl jo, og ret i sin nærvare. Og man er nærket bror sig med mine andre bingartikker, når unge lærer, når de bliver sådanne. Der var, man er nu er nær og tjæl jo, og ret i sin nærvare. Og nu man er nærket, der er god, og man er mærsut. At bis i mig sammen med dig. Der er gulv, at du ser været, og man når mig over godt. Der gønne. Oh,
Des asing topa susi anak tampon. Ah, sumingan ang nagupen. Des nuna tamaking eslu. Des ilang mingan aslasit o kalupaka. Kano ko des ilang mayon. Des nuan nato sup merkat iki ang nakatu tamad. Ah, sumingan am siya nagupen. Des upan na wikut. Kakot tumingan ni am siya nato kap. Ah, yes. Alam na ani ang sumasimo kalutwa kapat. Na isuli. Tamat mo kalu sa kanila. Ah, okay. Yes. Siya nakatang niya sa sumi. Kaya na ka siya? Yeah, ito ito. Mikrofon at asin na yung tiwala ka Iganipok. Kusan na siya na kisatum at sisili ayon at sula sa wara. Hi. Hi, Maria. Hello. Unno ka na yung sa wadang ko aftenen? Det går fint. Folk de rigtig søde og venlige. Du har fået det fine tøj på i dag. Ja. Sminket mig sammen med børnene. Så, Runa, hvorfor er det, du har alt det tøj? Eller, fordi det er Halloween. Hvorfor er det, du er en heks, sagde? Fordi at det er Halloween. Ja. Og så vil børnene gerne klæde sig ud, og så har vi været til Halloween og skal rasle. Og skal rasle, dog og så. Mm. Har du nogle søde historier ude for kysten? Er der nogen, der har ringet og doneret? Ja, det er der, men folk de vil meget gerne vinde den her påhængsmotor. No. Og så er det måske rigtig godt at vide, at så skal de sms'e. Ja, til 1880. Ja, til madrak A, B eller C. Ja. Så der, hvis man skal være med i... I du må... Og så kan man swip os. Men det skal du ikke komme ind på. Nej. Røgen og røg svok. Og mig og Julia i mig briller derude. Jeg hopper lige ind foran kameraet her. Halløj. Halløj. Hej, god aften, Julia. God aften. Din telefon ringer, vil du tage den? Jeg kan komme over til dig igen lidt senere. Ja. Yes. Julia, Ulla Bikamik. Altså, må jeg også lade sig ud. Giv en gummiddag. Nu er den som årligt døser op. Ej, hun er nok. Halløj. Gammang og Julia Nivik. Halløj. Hej. Nu er den som også en isi, jeg nok fik et bit. Jamen, der har været rigtig mange gode opkald Dejligt. Med mennesker, som er meget glade for den her indsamling, og som synes, det er helt fantastisk, og som bare gerne vil være med. Fantastisk. Ja. Hvorfor er du her selv? Jeg synes, det er vigtigt at være med til at gøre en forskel. Jeg synes, det er et rigtig godt formål. Der er rigtig mange børn, der er anbragte. De skal, dem, de fortjener det her. Fantastisk. Jo. Tusind tak, fordi du er med i aften. Selv tak. Dejligt. Rihanna. Rihanna. Siger jeg retter ni rigtig, SMS retter ni rigtig, Malin Edgrava. Og rutter der bunger as populære river. Kommer der også dårlige suger. Edgrama slugo med rak A as slugo at den fire simut. Des er rutter der ikke synes ikke mingani og synes mingani at kunne sælge det sende med rak B at slugo 700 kroner. Det sende at kunne sælge på sofaen. Barne sofaen. At kunne sælge på 100 kroner, det er bilen, det sender i deres rest i nærmere. Der var du med rak C, at der gerne 50 kroner, det viser 50 kroner, det viser sig. Det sender du at kunne sælge på Greenland i mit gavekort til. Yes. Men så kunne så tjekke mig. Tjek. Hvilke kommentarer var jeg kunne besænge nok? Da-da-da-dam! Shumis! Sagut! Ayukua! Hello! Hello! Hi! Goddag! Hi!
Royal Greenland Mingarnapot. Royal Greenland. Royal Greenland. Ryan Nessapisi. Yeah, I'm coming to play at Nessapot. I'm going to not to him up. Wow. So, I'm going to manage to see. Nu er det ikke noget, at jeg er med Sulefraftis, eller Pingautor, så der er med medkald endnu, så du klammer Sulefraftis, og der er sårende med mig ud, som der passerer der fjord, så kan gå. Og nu kan jeg så sige, at jeg er med mig ud, som der passerer der fjord, så kan jeg gå. Wow, hvad er mit næssap, hvis I? 25.000 kroner. Wow, og så der til dig, merci, Royal Greenland, 25.000 kroner. Det er så. Ja. Røgner. Nej, der er kun røgner. Tina, må du slå røgner og røgner? Røgner og røgner. Thanks. Man er ikke god af mig. Sjekken nok til at passe på gud. Kikku middag, kikku middag. Hej, tikki så rigtig. Hej, Maria, hej. Tikki så rigtig. Hej. Så min gang ned på Sirisi. Royal Arctic Line. Royal Greenland, Royal Arctic Line. Yeah. Wow, er det sige mit græssind næssak, hvis I? 20.000. 20.000 kroner. Royal Arctic Line er sat der til landet, jeg syv. Så mit arbejde, Royal Arctic Line, der var der billig efter. Så hun er med at nødne til et arm, der bare så sådan er sand. I giver godt sultet. Røgen er røg og sagt, Royal Greenland. Røgen er røg Arctic Line. Royal Arctic Line, Royal Greenland, Royal Arctic Line, Royal Arctic Line, Royal Yes. Man er godt. Stakke mine ned sok. Abersula så var putt. Sumin nok på. Stakke godt. Og takk deg seg meg og kan du til deg rundt. Ila. Kan du misikke si meg, Maria? Uen nu en natt og sjunga. Sjekke nu ligger på 200.000 ganger på putt. SMS-sertunninger og ligger på putt. Akko til relep er sutt. Nu en nær en rappe du bedre. Jeg kom nær også på du. Jeg sa til om det. Nu en rikker meg. Jeg går også natt og sult. SMS-sertan er ikke. Swipper opp amma. Ilsen er går også når du sikker opp jo. Ua imat damang med korsus senga damang masih fisa ya kasela pak isime ua imah imah hai sekejap kot ila kisah nadi kita angi tadi imah Suzuki korsun nadi se ila damang masih masih fisa lah pak ilumun imah isime sekatau dah ila pause dalam ni sini ilumun staki minga tak kupok ya staki minga ni. Hej, Jonna. Hej, velkommen. Velkommen. Kan du se? Hvad hedder du? Jeg hedder Lars. Ja, ja. Og hvor kommer du fra? Jo, tak. Jo, jeg kommer fra Stark. Ja. Ja. I har et samarbejde. Kan du fortælle lidt om jeres samarbejde med Red Barnet? Ja, altså vi har jo indgået et samarbejde om, at ligesom man i Danmark har lavet et arrangement med Stark, eller med Red Barnet i Danmark, om at samle ind til nogle børn. Så har vi kopieret modellen herover og så sagt, nu vil vi også gerne bidrage her i Grønland, fordi vi er en lokal virksomhed. Ja. Og så har vi så indgået en aftale om, at vi sælger nogle talonger i vores butikker, og alle pengene de går ubeskåret til Red Barnet og et projekt, som de står for. Fantastisk! Yes. Hvordan, rigtig flot! Ja. Hvordan fungerer det så? Kommer man ind og køber den? Eller? Man kommer bare ind, og så køber man sådan en kupon, og så har man støttet, og så går pengene ubeskåret til det. Og så derudover, så donerer Stark, udover det, 25.000 kroner til projektet. Flot. Giv Stark en stor hånd. Yes. Stor hånd. Så det vil sige, at når man er inde og køber en hammer, når man ender at købe en hammer eller en boremaskine, så skal man lige købe en kupon. Så synes jeg, det opfordrer jeg i hvert fald til i alle vores butikker at komme ind og så købe sådan en her, så støtter man godt formål. Fantastisk. Fantastisk. Mange tak skal du have. Selv tak. Tusind tak. Yes. Sådan er stakke. Og fra Bajuk, stakke Bajuk. Yes. Et rammer slutter, der mange sms'er til Nagasi. 1880 sms. Et rukker sagt. Og så vi min gang ned, så vi min gang ned. Og rute redak med rak A, altså så også der er en korsopgesivk. Med rak B, altså gør ni der var meget. Der var aktik import til min gang ned, så fedt kunne jeg nærmest en lakke sort ur i chef, hvis jeg har dækket i løbet. Med korsopgane, det er det værd. SMS med rak B. Yes. Med rak C, altså gusivk er Greenland med gavekort til, der er unermisigt sådan om i deres sushi. Yes. Der har været masser af godt
i den modessiara, der kunne så være putt des ima bort med ret i gjort tigit, siger der sui sui, nu net tin i angadarne gode putt filmet ret i årslutik. Det ser nyt med ret på sånne gode at angadar som jeg fik kan at det går sånne ret. Ima det kunne lagt det ud. Jeg er slags med fælles simsummer. Jeg er slags simsummer. Ikke. Hvor er det sidste måned? Ja. Så. Okay. Det er det sidste, jeg har hørt dig. Det er det, jeg har nok en anden. Jeg er slags med fælles simsummer. Nå, nej. Mikkel Arte. Jeg er så fjernsynet. Det er der ikke sådan efter forhåb, ikke? Ja. En af første med pizza, så er det sin sola. Det er præcis i min aftor. Jeg har jo kaffe igen i nærmere. Hej. Hvordan går det? Har vi fået lidt flere penge ind? Det har vi. Det har vi. Kan I afsløre, hvor mange? Rettler sig når vi siger kasse, angu siger man noget ribbot. Man er godt bedre. 400,000 angu dog bare bud. Husk wow. Rigtig flot. Der er masser godt. Arslan man er bare så sjovlig og sjunger. Han er ringe. Hej. Kan du ikke komme? Gud ungvar. Ikke så meget af en man er det. Ab. Sumingan op. Sumi så det vidt. Kom ind raf. Siger du også det af i din nød? Ja. Sumingan om der oppe. Ab. Arslan, nu er ni lagt om, og det er så ringeligt, at Arslan siger noget af min gange. Nu kan jeg bare sige, at jeg er i Læsia Kleist Trondheim. I Læsia Kleist Trondheim. Nå, min siger, at jeg er sådan, der beser. Nej, men jeg er nærmere. Røg, når jeg ryger, så er jeg siger, at der er nærmere til Gullunga, og jeg er en bjerget, som er vores. Siger, når den lige siger nu. Yes. Arslan er bare så, at jeg er meget barnet, at jeg er bare så, at jeg er bare så, Gina Mida er på Sugasakriba. Himmaka Anton Frederiksen. Hej. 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 Hvad hedder du? Jeg hedder Finn Meilen. Ja, og hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Nuuk. Ja. Hvilken virksomhed? Okay, firmaet Meilen.
Okay, fedt. Ja. Har du fået nogle opkald? Ja, jeg har fået en masse opkald. Der er en masse flinke mennesker, der ringer ind med en masse penge. Ja. Så det er dejligt. Hvad siger de? Jamen, de siger, at de jo gerne vil støtte, og det er alle mulige forskellige beløb, de kommer med. Kommer de fra specielle steder i kysten, eller? Jamen, jeg tror faktisk, at alle sammen har været fra kysten. Jeg tror ikke, der har været nogen fra Nuuk endnu, hos mig i hvert fald. Okay. Hvor specielt kommer de fra, eller? Jamen, der har været nogen fra Sisimiut, der har været nogen fra nogle bygder. Og så har jeg ikke helt styr på, hvor de andre har været fra. Ja. Men det har været fra kysten. Så de ringer alle sammen for at donere? Ja, det gør de. Ja. Og det er glade folk. Ja, og det var godt at høre. Tak skal du have. Det var slet. Yes. Der var Maria. Anna. Med grøn isler så i sorgbund. Imma er bare så lagt det ud. Hej. Goddag. Goddag. Imma er lige så rigtig lagt det ud. Du er nødt til at gøre op på det. Det så er jeg, jeg ikke ved nok hjem, at jeg rækker bunger med grøn isler så i sorgbund. Så det er den ikke, hvor jeg er lagt rækker derinde. Ja. Og nu kan du ikke så, hva? Nu er den nødt, og lad binde nødt. Og lad binde nødt. Jeg så er hvad den er mødt. Nu når kvindingen der bliver sat op, og hvor du sat op, og nu er nok så røs og put. I sådan er der slet alle. Ah, i det nu er nok dejligt. Ga amma gå jeg der mødt, af hvad jeg siger. I mam kvar, kvar amma. I nu må du mig. Kvar am siger ni der så kan du op. Det er der bismak på det. I der. Nu er nok. I du må. Og nu siger du hvad er. Det så SMS så fisk 1880 det sene med rak af at det gerne 150 sim dynis så på det sene at gå så var og se vi med Suzuki med så lu at gå til relak og gå mig en at gå til relak eller på til lager nu at det ja i så meget nu at du angst til at rejse kan sige motori det at gå til relak Suzuki min gerne net og Sivi min gerne net. Du klæder? Du klæder med rakbi, at det gerne i 100 kroner, om du næste sagt på det sønne, at du kan sætte på det. Aktik import til min gerne sofa, at du ikke kan sætte på det. Ræsert du. Der var sms-regne med rakse, det sønne, du næste sagt på 50 kroner. Og der var så du næste dan, du klæder ikke sætte, hvis du tæller af Greenland, det sønne rejsegavekort, som du næste med. Yes. Du sagde, at din rappung var uenne. Sikke så rappe på gung år. Gik gung middag. 400.000, det skrænger sig med samme opdager. Nu er det. Nå, middag. Giv nå middag, Anna. Hilda. Gik gung middag, bisseng, Anna. Er sødt. Er jo nang år. Er tænge år, hvor så godt er gået på. Det gik gung middag. Hej. Hej. Sikke så er rigtigt. Så min gerne op på sig. I mellem kan jeg tage op på sig. Marianne. Ulla. Ej, det stemmer sig, at der soppes at tage. Så min gerne nemme. Grønlandsbanken. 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 Græsinemidt er særligt mange op på sig. 20.000. 20.000 kroner. Grønlandsbanken. Og så er der til Røsland, jeg siger. Røgerne, så er Grønlandsbanken. Og med deres arre, der så siger mig bare amme, inden grunden. Røgen. Røgen er også sørg. Og nu siger jeg flere, sig. Man er god amme. Sjekke alle. Tykker du rigtig, der bare på? Hej. Hej. Et lidt grønne til rappet. Steffen Petrosen. Tykker du er rigtig. Summing er nærmest. Nu er fonden. Nu er fonden, nu er lidt. Nu er fonden mit rejse mit, der bliver nært op. 50.000 kroner. 50.000 kroner. Så med damen, damen. Det siger nok, der er bare så sår med nok en mand. Amma, der er som er sådan her til ud, kravet til ud. Endnu et nemlig i Birma Sertik. Ja. At du har sølgende ret, amma. Når så har fingre så godt til. Greenland i min gang i et rødsen af os. Der er i mappen, altså gør jeg til det sært nærmest, at jeg er det, vi bød.
barnet siger noget fisse og but, der grænner du mange af net, des er jo gør så, er jo gør sødt, bing er sødt, de siger noget fisse og mange af net. Bis sænger den? Er der mere rigtigt? I dag. Og jeg siger, hvis jeg lagtere, jeg kan runde på godt. Gik du mit arbejde, du siger slut, at bis i mange hjertet. Hvor er det unge lærer? Hvis det er unge lærer? Det så, man er godt, at bis i mig sæt nu med, bis i Bis jeg lærer sådan om det. Når jeg lærer sådan om, eller når jeg får min egen lærer der er godt lov at besøge nordisk potpourri. Det gør jeg. Tikilluarillu. Svipperinissaq pisariituaqarsuuq qulernaallunilu. Svippimut atuisunngornissaq ajornangituaqarsuuq imatut iliunnassaatit. App ammaqqaaleruqku imak isikkoqassaaq. Eqqaamassavallu puspiskiip ilanngullugu atornissaa. Pingaarutiqaqimmat taamaanngippat appeq atorsinnaassanngimmat. Siullermik mobilivit normua toortaqqaassavat taavalu SMS-sikkut aktiveringskode pisat toortarlugu. Mannakut nem ID dortasavat taamaallaallu siullermernermi nem ID svippimut atornerarsinnaavo CPR nummut dortasavat taavalu mannakut bankerisat ujassavat kontorllu svippimut atugassat toqqarlugu mannakut ateq svippilerangavit atortagassat allassavat ateq nassisisumit tigusisumillu takunerarsinnaassaa taavalu e-mailit allassavat
Tarsiaqarlu kipparissortoruku nutarsiasanik paassutisannilluunniit pissarsissaatit imalunniit suippi atorlugu akiligassannik neqerurutinik pissarsillutit taavamaannakkut piinkuimik pissarsissaatit piinkuertaallu tamatigut aappimut isileraangavik atortassavat piinkuuer tortaqqikkukku atuinermut maleruagassat atuassavatit atuisungngornerillu nalunaarutigalugu taava suippi atorlu akiliisinnaangorputit Allanullu aningaasanik nuussisinnaangorlutit nassiussiviginaqarsinnaalerlutillu Swip appeq akeqanngitsoq App Store-imut aasinnaavat imalunnik Google Play-ikkut atorluarisiyuk Hej og velkommen til. Det er nemt og sikkert at overføre penge med Swip, hvis nogen for eksempel har lagt ud for en middag. Start med at åbne Swip-appen med din selvvalgte pinkode og vælg overfør. Indtast først det beløb, du vil overføre. Skriv navn eller mobilnummer på modtager, eller vælg en modtager blandt dine kontakter. Nu kan du skrive en kort besked til modtageren, og ellers er du klar til at swippe. Sådan. Du kan se alle dine swip-overførsler til og fra din konto under aktiviteter i menuen. Hent den gratis swip-app i App Store eller på Google Play, eller sms swip til 1440. God fornøjelse. Bayuk, swip, smutiunga ramido. Sineria damakkerlu titartaatitsiniku vugut. Tassanilu meqqat titartarnikuwa qanoq angerlarsimaffik takorlornerat. Tass titartaasun ayugaasut nakuusameersun toqqarnerarnikuput. Toqqarsim toqqarnikuwaat titartakkat tollut. Tausaqqaani tussaq tass titartayaq ayugaasoq toqqarnerarnik erriinaranngua takutikkumaarpara. Titartaatitsinerm ayugaasoq tastaan saqqaaniikkumaartoq engiinaranngua tas takutitassara qaamatisiuteeqap saqqaaniikkumaarpoq taannal qaamatisiuteeraq Grønlands ejendomskontorimit aningaasalernerarnikuuq tas imaapoq Grønlands ejendomskontori attavigalugu pisiarinaqarsinnaavoq aningaasat tamakkerluit meeqqaikkiortiginut nakkarumaarput ilangu tasiaraq nakuusakkut toqqaasu toqqaasut takulaariartigu Hvad er der for andre? Mange af dem er på grønlandskurser. Grønlandskurser. Ja. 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 Titartakkan qojanaruyoruissuaq tas inequnaaqartoruissuup titartagarparparpassuan qojanaruyoruissuaq aayuna ayugaasoq tas massak takutissavaakinamita tas qaamatisiuteeqap Grønlands ejendomskontor mingaanit kinamit saqqaaniikkumaarpa aayun takutissavara tatatatatam oi unimmaititartuuk aana Alma Sigurdsen narsamingaanit aayun eqquivoq Eller ayun titartaga. Du nu en allanniku am ayuna. Blokkini neyuaqarneq. Ilaqutarit neyuaqarfia qulaani uanga neyuaqassaanga. Ineeraq angilaartoq. Ineeqanni computerqassaanga. Ilaqutarit nuannaartuu sapput kamaaneq ayortut meeqaminut asannittut inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Alma Sigurdsen narsaq.
Ersatanersiuk. Alma, naqsaminga nit, tas ayun akum sakanit tusak. Inuqunaq. Tavan masakut. Nibidersum tusarnalaasau tas kammanguyugan. Nivi tusarnaassavarput. Nivi ummannarmiwaqqat peqatigaluit tusarnaassavarput. Tikilluaqqusiuk. Nivi. Ilumum tak tu sangat tungguit. Tessa, uku sufat manak isyafi segut. Tess tak am aku resep aktif import minganit. Ilu atau usupun, kusan atau usulitik. Tak ku aku sena wajit merakpi SMS segut. Tessun hundo kronim tu ni sisiutit. Unu tengah tanah nama silivi kuda magitiu makput. Ima tess isit aku isut. Tawa, man isyakati baga. Mereka istilah suatu aviaya ayat lenga tiket tuar. Oh ya nak. Aviaya okal tuar langsung nabi engkau langsung mafik mereka mud kanoping awat khati nasa. Soal ama naya lupa tip kagel
angerlarsimaffi meqqam tungaviusoruussuu tamatigu angerlarsimaffi toqqissisimaffiuvo angerlarsimaffillu aama tungaviusoruussuu meqqa ineriartorluarnissaan aama angerlarsimaffi ilaqutaqarfiuvo tassa nunatsinni aama meqqat kikkuugaluarpat nunarsuarm taanna tungaviusumi kinaassusaanut aama inissiisoruussuusarpu yes Imapo kelasnunatsin ilaquttat pingartittoruussuusarparpu. So oroname meqqatamarmi ilaquttamin pingartittisarpu ila aamma kisianni nunatsin neqqarsaatigissagaanni uagut qanilaarneq ilaqutarissuserlu oqaannerani inuiattu naleqartitatta pingaarnersaasa ilaga. Taammaamma aamma soorlu una eqqarsaatigaanni unnummu katersuiniarneq pingaaruteqarsoraara assumeqqanut. Eqqarsaatigaluu meqqat angerlarsimaffiu avataani inissinneqartartut aamma allatigulli pisinnaatitaaffiamikku aamma angeoqqaati immaqa ilaqutati qimaqqagaluarlugu aamma pisinnaatitaaffiamikku aamma ilaqutaqarnissa ila meqqa pisinnaatitaaffigiva angerlarsimaffeqarnissaq aamma ilaqutaqarnissaq taammaamma taakkuamarluutillui eqqarsaatigaluu pingaaruteqartoruussuuna suliniut ilaquttat meqqalpisinnaatitaaffiqqanu atassutiqarpat uani eqqarsaatigalugu soorlu meqqat angerlarsimaffiu avataani inissinneqarsimagunik aamma taamaakkaluarpa soorlu asiingitsuni peqquteqarlun taamat pisoqartarpu ajoraluartumik kisianni meqqataakku aamma pisinnaatitaaffigiva suli aamma ilaqutaminnut attaveqarsinnaanissarmi ingammi aamma nukittorsaatigalugu ila eqqarsaatigalugu taanna yes ja tas apeqqutigisassak taakku aviaja quyanaruissaa peqataasinnaa quyana taavalu maannakkut appeqqissoq erinagilluinnartoq no аллаторфиитиппунга мария алаккаккилаассаарпунго мария суамита уоқарфиитиппунга колл центерим имаат най оқарфиитиппунга шеккиссақартунга киккуммитааваакква хай канатеқарпит ва хедер ду хай шенете хай танисунгуарпут вор ду фра фра эр гринланд я ай кан се ду ха ен шек мед Ja. Vil du afsløre, hvor meget der står på den? Ja, 21.200 kroner. Wow, 21.200 kroner. Ja. Giver Greenland en stor hånd. Det er så fra Gangerlussorgs personalforening Silagi. Ej, tak. Personaleforeningen fra Gangerlussorg Silagi, som så har. Silagi fra Gangerlussorg, som sammen har samlet 21.200. Ja. Fantastisk. Ja. Tusind tak til personaleforeningen Silagi. Røgerne og røgerne og røgerne. Ja. Tusind tak, Jeanette. Ja, ja. Der var det med sig godt. Du sagde noget løn, når jeg sagde dog. Gå jeg der med jer. Simon Lønge, der bygger sin i bjerget Simon Vok. Simon, der kan dig. Does anybody bother to sing? Why does anybody bother to win? Love, we do it all. They do it 'cause they love.
I knew what to do to bring it back to all of you. I'd do it now and I'd do it fast and in a way that I'd know would last. Does anybody bother to sing with our voices so sweet? Why does anybody bother to win and spend all that energy? We do it all for love, for love. Do it all for love, yeah. We do it all for love. And if I knew what to do to bring it back to all of you, I'd do it now and I'd do it fast and in a way that I'd know would last, yeah. Oh, if I knew what to do to bring it back to all of you, I'd do it now and I'd do it fast and in a way that I'd know would last. Mumut, kuyan ako yoko yoko yung swak. Ima, ilseta, ito kilato ko tiyo. Simon! Tusang na. Aki tok taro silak bugut. Ukiok man na tan okati kisindangong ni kuwara. Ukiyo atasok sungi usang ni kuwama. Aki tok taro silak bugut. Yes. Kawaya, kanati kusminga nasok una. Tawal ama, pangnak ahiyo tisawaa. Nel kanut Canada kusi ama agi tok terusis ora katasung agi tok terusis sama. Una kawai atia Canada kusi mingan nel pok tawadu. Nai, tama de sakang ira. Ukara sawaka kawai at Canada kusi meet ama Ray Fine Enterprise meet to New Samada. Imaka madusi masawasi melkat ikiok tigimi Facebook gimi. Nittattagaan unna misitsuqarnikuummat tassaniru Ivaluluunga Rasmussen ayugaasuuvoq taannalu sinnerlugu Canada Goose meeqat atallaavi tunisipput taakkulu aamma akitsortirussissavarput akitsortirussissavarput yes imma aallartittuugutsigu imalun ataatikkut kavaajarlu imaattorlu taapparna uqaatigisava hu allanaam akitsortirus sassaqarpugut Sinä mitä vaikka? Unen tiukasti. Unen angitte. Ma etten näkit sotteruusia sakapuut. Eikän gani po una. Kati kenna. Umin ma me kuin sana. Ku sana suin nakenna. Tänä kivio mingan tunniussa kivio kiviot ulkumikut nesiun nammin tunniussa. Ota tuusin koonin nelkapok. Tavadu ma okaati sinä vaga Prince Henrik. Tämä tokasini. Wow. Tava. Tava. Tää kunnangis lesi.
Amma Anna, Sakumakamusok, iPhone 6, Estana, Panasonic Center, Mingan, Tunio Savo, Amtana, Agitotosisop. Wow! Kisini, Athartiset, Athaningan, Canada Goose in England, Athartinata. Canada Goose, Mani, Isosimasut. Jeg har ikke fået 500 kroner.3.800 herfra. Yes. Arbejdinger. Jamen, der er vist også en, der er slut. Vi har Stine Bertelsen med fra Rana, kun vil give 4.000 kroner. Wow! 4.000 kroner. Stine Bertelsen. 4.000 kroner. Ranger med Rasina nok, Mani. Tror jeg nok? Mani med. Stine Bajuk, Rana Minganit. Ranger med Rappa 4.000 kroner. 4.000. 15.000, sagde jeg. 4.000. Første gang. Anden gang. Anna. Anna. 4.200. Nej, jeg gik ikke mere til det. Maria, så er hun med. Maria, Rasimita. 4.200 kroner. Stina, Rannaminga, Nid, Rannomita. 4.500. Arslat. Ranger Sinava. 4.500. Første gang.
4.500. Anden gang i mars, Stina, igen, og du gør det, Lue. Ja. 4.500. Det. Må gør du til dig, du. Er der flere bud, Asle? 4.500. Tredje gang. Stina? Er du med her? Ja. Hej. Shumingan og Ben. Hej, jeg er med. Wow. 4.500 gavajas ayun des karot Canada Goosey. Mikrofoner jo, unge. Sæt til os, så var det. Det skal jeg ikke. Jo, hårde lærer. Kan være, jeg nævnt på dit næste, når jeg kommer på kan jeg måtte ryge, når jeg ryger så. 4.500. Kan jeg da gå ud? Ryg igen. Du ser det. Der var jeg godt at se. Har var en god ene kun at se. Og giver mod nu nu er kan du slå det sagt ud. Der går 300 kroner min gang er lagt til sab at give tortur slut. 300 kroner. Anna, bare mig. Ja. 300 kroner. Fugik. Et lidt. Kan du være til rapid? Linde valu. Linde valu. Linde valu. 300 kroner. Er slet med. Bare når ikke er til dig, jeg giver ham, gør jeg altså bare. Ja, se. Det kunne læse, hvad størrelse siger. 6-12 står der. 6-12 måneder. Nej, sådan er det godt. Det er lækker så bare. 300 rømbøder, der rapper du siger med dig. 400 kroner, som ikke er nede med dig. Hvorfra? Nå, ikke. Nå, jeg tror, der er noget. Rut til min gang lidt. 400 kroner. Du siger med dig, at slem byder du rammer slunde. 400 med granut. 6-12 måneder. 6-12 måneder. Ja. 1.500. 1.500. Amma. 2.000 kroner. Wow, 2.000 kroner. Det. Man er der bare sådan. 2.000 kroner. Nej, ikke en nap. 2.000. Ah, jeg napper bare med panna. Ah, ginga. 2.500. Det. 2.500 om gæstebok. 2.600 rundt. Det. 2.600. 2.800 Sara og Rappok. 2.800. Asana, Maria. Ja. 3.000 kroner. I siger ikke nok, den engang lige så simpelthen ud til den lidt. 3.000. Maria. 3.000 kroner. Maria Basuit. Er der flere bud? Da. 3.000 kroner. Siger du så med det, vi går. Arbinger, Røsø. Arbinger. 3.500 til herren heroppe. 3.500 til den her bedårende dragt. 3.500. 3.500 første gang. 3.500 anden gang. 3.500 tredje gang. Tillykke til den herre, han kommer her ned og henter den. Giv ham en hånd. 3.500.
til, ikke? Hvad jo, hedder du? Jeg hedder Søren. Og hvem er dem til? Den er til min lille barnebarn, der blev født for 14 dage siden. Åh, det er sødt. Ja. Tillykke. Og hendes mor er her et eller andet sted. Ja. Cecilia. Er du Cecilias far? Ja, som en. Velkommen til. Cecilia. Her kommer moren. Kommer de her. Og nu er en bitte far. I med på nat. Tillykke. Det er godt. I nogle år, ikke? Tillykke. Mange tak. Wow. 3.500, var det flot! Tak! Okay. Så har vi... Der var du Amma Suliako. Wow, det er jo ikke engang nægt. I lov at du er så og kusama op og giver lidt og summa. Yes. Danna, Suli og Kutio. I dag bare lade sig, hvad gør bare, hvis han kommer. Yes. Ulla på taget. Nå, men nu er det lige så rojort, du kan se. Nå, er der til nær til Ulla? Danna. Revivninga net review ulumik nasiuppo pisuarisuariti igen am isiagunarput. Kikumida qassininganerpu danna. 200 kroner. Oh. 200 kroner minga net. Atilakto goimmar. Dokhatsing. Hun er bare lav. Misi det lang ned. 200 kroner. Størrelse, der går så var 500 kroner. Hvad hedder du? Heidi, 500 kroner. 500 kroner. Revivninger net. Der, vi har Maria heroppe igen. 700 kroner. Maria byder. Maria Bajuk. Størrelse. Amana. Et lidt. 900 kroner. 900 kroner. Man er trappet. Maria. Ej, sorry. Maria. Pauline. Pauline. 900 kroner. Da, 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 da. Størrelse. Mit er syre. Later. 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 Er din nære jo? Det er det. Jo. Jo, man kunne sige nok tykkes, der er en billede rinde resse, kan du have på. Resse mig? 900 kroner. 1200 kroner. Umi Marri Vivi. Abinga, 1200 kroner. Hvad var det, du hed? Amma Abinga. Heidi. Amma King Maria. Maria Mjuku. Maria Katit. 1500 kroner, Maria. 1500 kroner. Amago Mani Drapa. Amabigua. Dat. Dat, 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 dat. 1600 kroner. Sige noget dog. Sige noget er en bedre drop dog, ikke? Så min gang ned. Gange at jeg min gang ned. Kan du mig? 2000 kroner. 2000 kroner. Sige noget dog. Amayun Malinam siger nok, der rende går. Suminga Nid. 2000 tim kishipper. Er det min mor? Sæt. 2100. Eget klino. Ja, 2100. 2000. Vi har 2100 her. 2100. Hvad med det? 2.500, Anna. I margen er vi putt. 2.500. Abigam, der bare putt. Abigam, I sig en nacht ud. Maria Gutt, der bare putt. Maria Gutt. Hallo, hallo. Hvad siger du? 3.000 kroner herfra. Aslamme. Der er dog rigtig i sjov. Amana. Nej, nej, nej. 3.500. Så min gang er med til noget. Else, nu min gang er med. Hvad siger mig? 3.500. 4.000 kroner. 4.000 kroner. Det er mod 8.000 kroner, men det rammer ikke op. 4.000. Anna? 4.000 kroner. 4.500. Så min gang er mig. Else, nu min gang er net. 4.500. Dræt af ginga. 5.000 kroner. Der råbte du min gang er net. 5.000 kroner, der råbte wow. 5.000 kroner. Amma Ginga. Amma Anna.
5.500 euro. Mikrofon ring i langer. Ilse nu min gang et 5.500. 5.500 første gang. Skal du være hurtig? 5.500. Arginger, 5.600. Malena, 6.000. Nå, 6.000! 6.000 kroner. Har godt du min gang i mig, eller Malena? Har godt du min gang i 6.000 kroner. 6.000 første gang. 6.500, Arjuna. 6.500. Wow. 6.500 første gang. 6.500 anden. 6.500. Ilse, nu min gang i. Arjuna, Ilse. Cardigan, der. 7.000. 7.000. 7.000 kroner. Sidste øjeblik, gimmick. Gina middag. Anna, er bedre så meget. Karoline. Ede. Ede. Karotte min gang. Ja, Anna. Klenov. Karoline Klenov. Ede Klenov. Karoline. Ede Klenov. Karotte min gang. 7.000 kroner. Ja. Wow. 7.000 er gæng ammer. That's... Ilse, du, Karoline, er du? I magen er vi putt. Hun er med putt. Anna, er bedre så meget. 7.200. Ilse, nu med. 7.200 første gang. 7.500. Vi stikker nok, vi stikker rækker. 7.500 første gang. 7.800 Else nu med. 7.800 Else nu med. 7.800 første gang. 7.800 anden gang. 7.800 tredje gang. Else nu min gerne et cardigan i sæt. Wow. Amor, du sagde nok ikke, at jeg er med. Det står jo der er masser af nu. 7.800 gudsander. Det er jo kun brygerne og røger og røger. Tak. Man er godt, at jeg tager til at søge sig gik ud der. iPhone 6S, det er nu der slu et nok i sag. Den er du 200 kroner, min gang net, er lagt til så. iPhone nu derfor, eller? iPhone nu derfor, 6S. Right. 200 kroner. Hvem byder? iPhone 6X. S. X. S. S. Ekstra large. Nej. 200 kroner. 200 kroner. 1000 kroner. Det kan jeg lige... 16 gigabyte. 16 gigabyte. Ikke en engang ord. Linn Ivalo. Linn Ivalo. 1000 kroner. Linn Ivalo. Abiku amma. Kommer kan bare se sunga. Da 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 kinama. 2000. Ille, hvad hedder du? Line. Line 2000 kroner. Var der andre her? Amanu na. No call center. 2000 kroner. Præcis. Farna. Ja. Ayuna. Suminga ni ma. Isaya. Især, ja. Håndvold redte dem engang i 3.000 til Føderborg. 3.000! Den umma vil du mødte os op koldcenteret bare. 3.500! 3.500 ryger. Den er bytt. 3.500. Lucia. Rasse. 3.500 er bytt. 3.500 er bytt. Hvem har mere end 3.500 her? 4.500. 5.000. Må jeg lige spørge? 5.000. Hvor ringer de fra? Hvor ringer du fra? 5.000 her. Dog, dog. Har råbt dem ikke engang 5.000 kroner? 5.000. 5.000.
5.000. Den er på... 5.500. Det er Øyvind, ja. Kan du gå? Anna? Isaia, Grønvold redder mig engang i 7.000 til der hos oppe i går. Isaia går 7.000 til der hos oppe i går. 7.000 er putt.7.500 første gang. 8.000 kroner. Gina Mita. Jens Petersen. Jens Petersen. Ja. Ja. Og der er 8.000 kroner, Jens Petersen. 8.000. Første gang. 8.000. Anden gang. Da. 8.000. Tredje gang. Jens Peter beklokker. Yes. Ja. Hej Jens Peter. Mikrofon, telefon i mokartip bare. Er du gav ud til? Eller... ja, er du gav ud aktion i vil? Kan vi ses i mig vind? Jens Peter. Hvordan? Hej. Du er inde. Ja, vi slår ud i svaret. Næsten er der meget for. Yes, Jens Peter, røver. Røver, når jeg røver, så er bisivok. Naja, min gang er Jens Peter, bisivok. Aktion Emil, er jo galt til det. Kaka, mi barnak, er ni gang sådan en gang til at Kak. Kan du slå i mit kasse på at matematikker er jo ikke blevet. Amor, det put på jeg når du svar. I du mod. Carlsen der op kak kak ude på sådan noget. Nu er dog kak. Er du gået så ngår sig når fedt ikke kom op put. Når sig når kom op am at gang i du pisse jeg. Ja. Dog kak. Kan jeg når jeg røg svar. Yes. Der er masser godt. I længere der siger at du skal op Det smed godt, at der sådan kan ikke med engelsk som efter, det går sådan ret, men så ikke sige nære sorg. Engelsk som efter, det sende sova. Ikke. Ikke fik, der var jo inden,
inimi fiansini li suufali sar jumaa okay tawki taqmini sar oanga Sian rettarni aritsi manga es manga callcenter tinnut des aktionina angilar amang sianer sinnavusits orin tapillusi davel ama sms smsim ama suliunammisitsin ingerlavar sulimakitsingilagut des imapoq 1850 allakkussi meraqai allakkussiuk aquuteralak susuukimingaanniit eqqorneqarsinnavoq meraqbi allakkussiuk suufat arctic importimingaanniit Medraqsi allakkussiuk gavekort er Greenland minga dessen eqqumeqarsinnaavo. Kisiatusalarnikuwaqa SMSit arfinpingasuniit qulingiluatungaanut nassiunneqarnikut tiliminga apersuilaassaanga. Hej. Hej. Hvordan går det? Nu går det fint. Nu går det fint. Ja. Jeg har hørt, at I har haft lidt udfordringer. Ja, vi har haft lidt udfordringer mellem 8:15 og 9:15. Kan du fortælle lidt, hvad? Ja, der var simpelthen nogle sms'er, der ikke er blevet registreret, så hvis ikke man har fået en bekræftelse på, at man har modtaget sin sms, eller at man har doneret, skal man skynde sig at sende igen, hvis man skal være med i lodtrækningen om de her fine præmier, der er. Ah, der er imod bog bekræftelse, Renu, der er sådan nok bare. SMS'er simpelthen kunne sige, des affindbingers ræng i dag, når jeg nedrød, ingen du er dunger endnu. Uppernarsamil tunin eqarsimanngikkussi edes SMS-ikkut aginerangikkussi ta imaappoq nassisipallaqqissaasi agileeqittoqarnaviangilaq nassisipallanniaritsi unammisitsin ilaarusukkussi nalunarputorlimaanimmat aningaaserisu aperilasseq qassimata maannakkum katersersimavagut patapatam womaa qassimu maannakkum katersersimavagut Nalaqutaqulinut katersorpa katersorneqarput 590404 Sataniarsigit Rigtig flot 590000 Dorrek isiginnaart utbayuit Kisiataatassuli amigaatigivalsuli SMS-eqattaarsinnaus sianeqattaarsinnaus call centerut imaluunniit swippersinnaawisi atis ersitsikkusunngikkussi Swip. Yes. Imma allaa maani oqaluttuassaqaruttortut. Ila. Allaat. Imma un aperilaa. Allaa nuan nilaartum oqaluttuassaqarp maan call centeritsin illin. Aina. Apersussavakkit. Kanormaateqarpi. Imma ilisaqitiilaartum. Frederik. Chili Greenland. Ni es hanun lon nuk. Atsangwon ni wiarsiarangua pingasun ukiulik ubernemingan sianertok. Ah. Tau kisa kipisakattala okalunna. Kisan haltras kronimi tunisio. Atsia pingila kipisakattam. Kisa anna atsia kain bistropio. Kain bistrop. Yes, panera. Royana roya roysua. Inna kona mera. Merkan ikiuiso. Inna kona koyen. Tupanna. Tupanna amaqaluttuassaqalaarpo. Tupanna. Ai. Ai. Inga akhertilaariarlugu. Ai. Ai. Anna tupanna il sunatusarakku. Arlarini meqqani sianertoqarami. Kisiani ataas immikkullarissumi maluginiarakku nukuppiara kiivannami atilik sisimiuningaani. 200 kronami ikisiso. Naja, mag je niet geven die dagse mag je. Daar wat. Hoe nou ik gewoon mag geven, maar dat is moet. Nee, die dimme. Ik is het. Ine gewoon een sociaal kennetje. Daar wat. Motoring wordt. Engelset. Motoring daar zo getapper. Engelset dan na. Arctic import minga nopot
Der er godt et rose gudsigt med rak B, altså sors. Med rak C, lidt. Med rak C, en eller rose gudsigt. Det er Greenland rejsegave går til den i sin i går. Det er sådan et med rak C, altså gudsigt. 50 kroner, ikke ressort. Rejsegave går til at gå i sin nærvæse. Og nu vil jeg mig give til mig. Hvis jeg er nær, at gå i sig, er jo min arm, ikke? Ikke sådan med sorbet. Sådan, jeg ser med sæsoner. Jeg ser med så sit der nok bud. Ud af bror, du kan. Jeg ser med sæsoner. Yes. Du tænker ud bud, og rinder så du sat. Se en bjerder sig med bud. Og man når mig vakker, ret. Ni ved du, det kan da. Tænker jeg jo næsigt. Sofen er sig, at jeg siger fevækker. Det stak jo et kursen af os med rakbe, at det løg. Det er sådan 100 kroner, du næsigt sig sig. Og nu måtte du mig give til at der er jo et kursen af sig. Men jeg siger, at jeg siger,
Britta Johansen, medret i Nunarisut, Bedre Børneliv, Amalie Illit, Helle Skriver Andersen, Foreningen Grønlandske Børn. Sivslummik, Tigislok, Tigislok og Spasit, der var sagt. Britta, i Sivslummik, er Barilla Savagin, Rettunadut. Hvordan samarbejder I med børnenetværket? Lige efter Miu blev etableret, så var den første børnetalsmand, den der etablerede børnealliancen, fordi hun gerne vil have, der er tættere samarbejde mellem børne-unge-foreninger her i nu. Og der er forskellige børne-unge-foreninger, som er med i det, og vi har været med fra starten af i Bedre Børneliv. Og den samarbejde går ud på, at vi skal spare med hinanden og koordinere ting eller projekter og informere hinanden, sådan så vi ved, at hvad laver vi i de forskellige forum, som vores målgruppe sådan koordinerende og så informerende. Og at have sparring med hinanden. Fordi når man laver det der frivillige arbejde, så kan man jo nemt stå meget nemt alene med alle de ting og tiltag, der skal iværksættes. Så er det rigtig rart at have sådan en børneallianse, som man kan spare med. Når du kunne slemme galatis og rette i lasse var der smidre ind under i søn, børnetalsmand siger liv, hvordan samarbejder I med børnenetværket? Jamen, som Britta siger, så samarbejder vi jo omkring forskellige indsatser, sådan så vi ikke alle sammen går og gør det samme, men at vi samarbejder omkring en fælles og målrettet indsats for børn i Grønland. Og en af de indsatser, vi arbejder på lige nu, er at udvikle et børnebisidderkorps til børn, når de bliver anbragt, at de har en børnebisidder med sig til at kunne tale deres sag og give udtryk for de ønsker, behov og de spørgsmål, børnene kan have i forbindelse med at blive anbragt, for eksempel. Mm. Så et børnebisidderkorps, det er det, vi er ved at udvikle nu sammen. Ja. Yes. Der var Foreningen Grønlandske Børne med Helle og Rativa. Der kunne man ikke godt berettige fisk, eller berettige når min amme er klart til sabbat. Men ret engel fast med ind i sivin, ind i sin rarang amik. Og heller godt til rassen nær sammen i sæt, det tigge sig min ikke bilder sin jasser alu. Der var. Har I nogle projekter eller tiltag, som falder ind for aftenens tema? Altså, ja, det har vi i hvert fald, og grunden til, at jeg er her lige nu, det er, fordi vi er ved at lægge sidste hånd på en film omkring forældreskab, som skal vises her i Nuuk den 10. og 11. november. Og det er en film, der er målrettet til forældre, som giver mulighed for at få snakket sammen om de vanskeligheder, udfordringer og glæder, der kan være ved at få børn. Så i filmen stiller vi forskellige spørgsmål, som forældre har mulighed for at svare på og diskutere med hinanden, sådan så man igen bakker op om børns udvikling og børns behov. Så det er et af de projekter, vi har i gang lige nu her i Grønland. Yes. Der man er godt hele og ret til, hvad man er godt synes til, hvad filmet i Aarhus, ikke? Filmet den er, som vi var engageret med Aarhus, at der er til morgen, der er den er november, hvor længe ni sagt om, at du sagde så. Elisime Britta. Hos Bedre Børneliv, der har vi lige afsluttet vores treårige kæmpe projekt, hvor vi har haft besøgt 10 forskellige byer, hvor vi under den kæmpe indsats har haft rigtig meget fokus på underretning og skabe frivillige kræfter på de lokale byer. Der også skal være med til at sådan forbedre børnenes vilkår på de lokale steder. Og den har henvendt sig til folk i de offentlige sektor, men også ressourcepersoner i samfundet, men også
voksne, der gerne vil tage nogle initiativer, uanset om børn har været anbragt eller ikke. Det er simpelthen for at skabe nogle gode aktiviteter, gode initiativer på de lokale steder. Og lige for tiden, eftersom vi har gjort den her treårige projektperiode færdig, så er vi gået i gang med at få etableret et nyt projekt. Og det læner sig meget op af den treårige periode og de erfaringer, vi har haft i forhold til de 10 byer, vi har besøgt. Yes. Prætse det så ret til, hvad synes du til, hvis man var, at du giver en penge, så når min gav jo mit sygt til, synes jeg nærmere med ret. Jeg har så meget med ind i siven, ind i sin ring, du vil at give sig med ret, at man ikke betaler, som ikke endnu en ramme sig af en hjertelå. Der vil man ikke godt nu, der er ikke sygt endnu til, at jeg har til at ramme det. Der var, at jeg godt gik ud. Hvordan understøtter I styrkelse af familierelationerne? Her i Bedre Børneliv, der lægger vi rigtig meget på, at børnene skal da have det godt på deres eget hjem, sammen med familien, forældrene. Og så vidt muligt, at man undgår at anbringe børnene et sted, hvor det ikke er uvant. Og ved at sætte fokus på problematikken, der vil vi gerne sådan være med til at forebygge, at børn bliver anbragt på for eksempel børnehjemmet. Og det er ved at, sådan, at skabe frivillige indsatser eller frivillige kræfter inden for de lokale byer. I mandag. Kan det altid søge græsser om. De der frivillige kræfter på de lokale byer skal jo skabe de her aktiviteter. Ja. Ja, det forstår jeg. Ja. Jeg Men her skal jeg også lige sådan sige, at for et par år siden, så har vi også spurgt selv børnene, hvad et godt børneliv er. Og der endte med, at vi har sådan en lille hæfte, hvor børnene selv har formulere deres egne ord på, hvad et godt børneliv er. Og det er også nogle af formuleringerne, der står, at de gerne vil have mere tid sammen med forældrene, og forældrene skal lytte til dem, og forældrene skal være der for børnene, sådan så de ikke føler sig ensomme, eller sådan så det ikke... Hvor de skaber noget rigtig, rigtig godt samvær og meningsfyldt. Ja. Det smager ikke jeg til, om jeg synes, at jeg siger, at jeg er jo ret, nu er jeg så bare til en især, der var lam sådan, men ret ind i siven, ind i sin recept, ind i siven, så er det bedt, der er så også. Der var lam, at du også siger, at jeg også siger, at det er sådan, at jeg er med, at jeg er jo ret med ret, nu er der som berettiget sin anisat. Yes. Der var befisar op et lille retter. Jeg må stoppe herfra i tiden. Den løber afsted. Så jeg skal egentlig op til Maria nu. Og rigtig mange tak, fordi I vil deltage. Ja. Ua i disse matinerakpunga, des mani i sig sima sumi. Akslata, du nødru sukka, tigut imma, mange akkulak du gutti. Kan jeg rette? Kan jeg rette? Hej. Kan jeg tage rakpid? Ugangua. Helt kan du sunniak du ti mina? Du nisiniak du. Du nisiniak du ti. Hvad kroner er det med, du nisse nærpid? 50 kroner. 50 kroner? Wow, nu kan jeg ikke sætte dig til om nærsug. Røy, nu kan jeg 50 kroner, ene kroner. Røy, han har røst, hva? Røy, ene kroner, 50 kroner. Det går ikke. Asut. Gik inden, hvis ikke du sammen er der i bunden.
massakut tusarnaassavarput sinimi piarsimamok sinim piarsimamok simoldunge tekenna. I have traveled to the future, and I like what I saw. I saw the mountains and the rivers and the beauty of us all. 'Cause if we want to break free, we can. If we want to break free, we can. And if we want to play music, do it now. And praise the moon, the mountains, and the sun. Yeah, praise the moon, the mountains, and the sun. I have traveled to the future, 'cause I build a time machine. A thousand buttons and just one seat, but I'll take you if you want. 'Cause if you want to break free, you can. If you want to be free, you can. And if you want to play music, just do it now. And praise the moon, the mountains, and the sun. Yeah, praise the moon, the mountains, and the sun. Det var ett simanningsvärde
påhængsmotor. Det sender du nu sig op på 150 kroner. SMS'er også med RB, det sender 100 kroner, man kan læse sig og kunne sige sig på, og kunne sige fænge noget, kunne sige nærmest noget nærmest. SMS'er også med RC, det sender du nu sig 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 50 kroner. Det sender jeg kunne sige sig, er Greenland i mit rejsegave går til. Manna kulumani isiakatiaka Lars Peter Danielsen nu mit med redigertid berettige fjernsynligt der så. Amalu Clara Møller, nemmin biomasse til min sylisok. Tikilluaritse. Lars Peter, og kan du tage Lars Navi og berettige fem sønne sylisarisan rissi? Pingarnovet i slået, det er som i rapport i lakotariet med rettigt. Pingantumik anana kisimiittu, tässä melkati ilagaluut kisimiittu. Tämä kuva sammisakaivuut imatut, sammisakatsin jahluut asiingittu, niin se oltu. Melkati isahluut, tämä on ollut amma, suuri fakafin pulahluuta, suomi hälimuut, tämä kunnung asiingittu, uningään annissa pinavelsaatsin annissa. Minä olen saitsen jatun. Sylifissin kikkut ikki ole tappisikin? Kano? Kikku ikki ole tappisikin? Tässä pingaan nuosumme tästä kukaan siisä keimaa, että enää ne melkastit. Tästä kuosemme missä kaivavut. Siinä on katsinut semmoinen kuvaamme, että etuattut, nuna kaffinningään, niin mä oon etuajattunut. Kävisin niinkään, että ollaan kaltaisuutia niinkään. Sieltä kuva ikin tuo asuu, että äidin kanssa olin sinne kuvautaa kuva. Kysin aina, että me olemme semmoinen suimaan näkyy. Tässä kannattaa artikaa ilisitys ittymiä perätiivirannissa? Kannattaa artikaa. En mä ole klaatan, että kysin näin. Kuva siuritaisin tässä niin soonen pingaltsa toivuisu oppu. Ikiuisin näin, mutta ikiuiset luvit. Yes. Klara mukari arvotta. Klara, et nämmin piumessutsin sylisuutin. Kano ippa nämmin keumessutsin sylisuutin. Og endnu når min besøg ser resulterer i sagt røsser, udløber nogle sorts medgivelser, der går sagt løb, nu er den i sagt til at løbe, der endnu to kommer under besøg og hjælper nok der røsser. Så under et når min gave med sit tilsyn i søsut. Siger når du det i lader sig ikke gå et der medgivelse, der nu er når løb så godt til at løbe bliver ikke gå i lader sig ikke gå bestyrelsen, der søsut det som medgivelse løber nu er når resulterer. Er det noget inden så sinnavi, når man kan jo sige til sig? Eller nej. Nu er nok takt røs, så med kan nogen i sagt, at gå så kunne jo læse et lagt takt, men det er rig som en menneske. Dokke. Kunne jeg røs af dig deres? Hvad kunne Yes, man er gulv. Maria andre gælder sig op. Maria, mit er man er gulv. Uang har set, Carl Center i Mipunga. Kama slukket des unamissitinok nama sidi vipok. SMS'en jeg rigtig 18-4 simut medrag af. Suzuki minga net, og sivi minga net, og rota relax. Suzuki B. Medrag B. Desen økkugasab sufat, aktik importe minga net. Medrag C. Asakusiuk er Greenland i minga net. Rejsegave kort til. Sudi, des nama sidi vipok. Hej, underbarnak. Hej. Jeg er rigtig lige på sms'er. Rigtig. Det er imme bort, så de sms'er sin navn. Uden at misse til nok nærmest sikkert var dog, det synes jeg, der bliver sin navn. 50 kroner, 150 kroner, 100 kroner. Kan se, uden at misse til nok, I laver så kunne se. Det er sidste chance. Jeg er rigtig nærmest. Jeg er rigtig nærmest. Jeg er rigtig nærmest. Bistænger nok. Call center er med Donet. Og kan du have resten af rapporten, at du er der, Julia Ullumil. Og Rannik Ovok. Om ni lade det godt til. Kan jeg? Hej, Julia. Hallej. Hallej. Hej. Du har en sød historie ude fra kysten. Eller du prikkede i hvert fald til mig lidt tidligere. Jeg skal lige have min øresnegl i hovedet. Jeg blev meget rørt, fordi
Jeg har selv en 4-årig dreng derhjemme, og der var en 5-årig dreng, som ringede ind for at give 200 kroner. Nej, hvor fint. Hvorfra? Ja. Han hedder Gunuk Knudsen Boller, og jeg mener, han kommer fra Ubandervik. Dejligt. Ja, nordfra. Havde han selv samlet penge ind og doneret dem selv? Ja, og jeg talte også med hans far, der bekræftede det. Nå. Og bagefter så sagde jeg, jeg vil gerne takke ham også. Jo, dejligt. Og han snakkede rigtig flot grønlandsk, og han var meget, meget sød. Og jeg synes, det er flot, når man er 5 år gammel, at man også tager ansvar for andre børn. Rigtig fint, at børn hjælper børn. Ja, rigtig han flot. Vil gerne hjælpe andre børn. Jo, en runder. Gunuk Knudsen Boller, som ingen i mig. Ubernevi minganit, Rojana Rojaro Sjoak, Ine Grunak. Rojana, Julia, du siger nu, dat. Bare når jeg siger det, så er jeg også. Jo, når det så rejsegavekort i dit og grossen næs. Det er jo nær 10.000 kroner. Angela Rojaro Sjoak, sådan op 10.000 kroner. Danmark imod Timul. Dog ikke. Det er så. SMS er ret dærende, jeg er rigtig. Ja, Greenland, jeg prøver at røve svar. Du siger, uanlige nivå, når det ikke er der, er man nu en nærsim og rettet døds rapport. Rækket. Hallo, nivå. Hallo, Maria. Og tak for dig. Ja, hallo, nivå. Hallo, Maria. I sit og rettet døds, du har en lille sød historie også. Ja, ja. Jeg har talt med Alisa fra Ummanak. Hun var 4 år gammel, og hun har givet sine lommepenge til landsindsamlingen. 100 kroner. Rojana Røgesjort. Der bliver klappet. Rojana Røgesjort. Elisa. Alisa. Alisa. Christensen Kruse. Christensen Kruse. Umanamid. Rojana Røgesjort. Inderrunder. Slagangam er medrettet. I giver ret. Der er igen i bog, når det ingen er. Og kan du døde sig af bog. Gudungo Elgren i Sjæsert. Halløj. Kan du have et rappet? Dorti. Så min gang oppet. Så det er rafsune. Børnhavsikkerse. Men vi er jo med sødt i dag, hvis det er så kan du sødre dig af. Ja. Islam, og kan du have et rappet til sin rasse min gang? Og man penge særningen, i slagsordningen, i niversering og senere med Francis og Mathilde. 12 kroner med Donetsk og Ikke en kroner. Når jeg bare mærker til mig, at der slår mig ret af året. En kroner. Francis. Røgerne Røgsjøa. Røgerne Røgsjøa, Francis. En kroner. Og så er der til at rette til, Francis. Det er 12 kroner med Donetsk og Røgen. Det er slut. Sidste chance. SMS 1880. Der var der om sårene mange callcenter til nu. Tydelig siger jeg nok sin nabo sig. Altså gør til din nabo, synger jeg det ved babbut barnak. Vi synger nå. Kassim middag. Med seks ud af bud. Med seks ud af bud. Med sikkert. Du som nager sig af bud. Nu er nok sløen nok dog. Jeg rinder ikke sløen nok dog. Tik i slu akkurat siger. Nibi. This time I can't even be bothered to tell you to let me
Mikrofon at du lager sin navn. Ja. Hej. Hvad hedder du? Martin. Har du haft mange opkald her til aften? Mange fine opkald ud fra kysten? Har du ikke? Det var ikke drengen, der ringede, men det var moren, der ringede. Okay, rigtig fint, når børn hjælper børn. Ja, det er rigtig dejligt. Har du haft en hyggelig aften? Det har jeg også, ja. Det er svært. Tusind tak for hjælpen. Ja. Arslan. Ja, Anna. Og der er dig. Kan du mærke det? Siger Amingwa. Amingwa. Ja, Grønlands Bank er mingerne. Ja. Der var siger nok, du kan ramme jo ikke nær for mingerne. Kommer til sammen ud og græsse sig det. 200 kroner, der bedst og Danny Brandt. Danny Brandt? Ja. Der var også ramme ikke immer og går. Der bør ses ud nu galtere sat. Ikke, immer der bør ses nu galtere sat. Danny Brandt. Og så er der til at dukke til i morgen. Yes. Får jeg nærmere svar? Yes. Barna, er der søsar? Ja, men er jo nær. Du barna. Jeg kender, og er det du er så godt på til? Der bør så søge sig utlumikken. Og giv ikke til at søge på. Ima du er i sidste måske til at mig, der er sidste ender ramme. Mark søge nogen, og giv det. Der bør så søge at der er sidste ender på. Kisien itu itu tu kau sahaja so mana mereka yang kami nuntun ni upah kisien isi anak pok cakap nak kau ni mesti dapat kata sahaja itu sengan. Kau nak cili? William. William, William kau yang nak usua ini kau nak susi ya? Yes, desa bivisa kau tinggal di ibu aku isu tak kau nak tinggal di ibu esok mesti kata ni ada si bivisa kau tinggal pok. Am ayunah. Tawa, am ayun Maria mi. Mikrofon adulah.
Ayona, Grønlands Bank i min gang med. Kan du mig til rappet? Monika. Monika. Ja. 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 Hvordan du er så rappet, så er min gang med. Hun er en røyler slå om mig. Anne Lønge, operne går i slår min gang med. Nu er bare syvende, at der er til lige så. Jo. Hvor er to noget grønne, men ikke så. Nej, men kan du blive den, at der er til lige så? Nej. Kan du mig til lige? Anne Lønge. Anne Lønge, prøv at nage jeg røy så. 100 kroner. Kojana og jeg også sagt, imma bare nok alsen am, at du skal sige at tok. Telefonen går ikke lige her. Sjæna kan tage mig ret til. 36, 37, 38. Hej. Nå, nej, imma der er nogen i tok. Ab, Maria. Hej. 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 Nej. Når vi er sådan, når vi er skiftet kort, om ingen siger noget, når man er til min engang ikke 200 kroner. I nogen når vi er skiftet kort, om ingen ikke 200 kroner. I nogen med at besøge, I giver dig besøg. Hvor jeg når jeg er så, og så der til dig nær sig. Sølge, sms, 1880. I maden i næring, hvor det siger, I sagde godt. Ja, det siger jeg, når fik en regnering ringe ud til at putte. Så det ikke siger 18-4 simut, sms'er ret der nære til. Unem, hvis I tænker om, at der er så det er godt nok sidste chance. Sidste chance. Bare når I så sådan noget. Og kan lidt det sætter sig ud til rejt. Hej. Hej. Må jeg stille dig nogle spørgsmål? Ja, det kan du tro. Bare de ikke for svære, så vil jeg gerne svare. På grønlandsk eller på dansk? Det er den måde til Larsen Nervos. Hvad hedder du? Jeg hedder Brian Bus fra Grønlands Erhverv. Du sidder her frivilligt også i aften? Ja, det gør jeg. Dejligt. Tusind tak. Har du fået mange søde opkald ud fra kysten? Masser. Den sidste, jeg fik her, det var faktisk en, der ringede for at fortælle, at de to børn, de havde givet deres lommepenge til Red Barnets indsamling. Nej. Hvor er det fantastisk. Det smeder op på søen, når min lompenge min lidt er bedre rabut. I nød Renat, hvor jeg nærøs så. Tusind tak. Fortsat god aften. Yes. I nød Renat er der med op på søen, når min... Sødt. Begårde. Ja, begårde ret. Ja. Anden siger, når du sænger mig så godt, at jeg gør sådan noget. Kan jeg sige, at jeg mister sin nervøse, der bliver sløse, og når jeg sidder nok, kan jeg sige, at jeg mister sig. Unippon. Er du også rart på godt? Når Sarin er rart på, kan jeg sige, at jeg siger, når sin nervøse? Kan jeg minutter til, at han er rart på, siger han rett dernede her til. Sidste chance. Kan jeg sige, at jeg 2015? Nå, er jo nok også, er jo også deres rejsegavekort til Adgrøsor, eller? Hallo? Hallo? I meget mange af mig du sagde sin dag i Nækko. Hallo? Hallo? Du sagde sin dag i Lara. Hvad? I meget mange af mig der er det du sagde så godt sin dag i dag. Hej. Tata? Hallo? Nå, teknik er godt. Er jo du lavet på godt? Det var så så godt. Er det nok sådan, jeg er det? Nej. Min mamma sidder oppe så godt. Rejsegavekort til at gå ind i godt. Siger nok, fik jeg dig så meget bødt. Vi sidder rigtig ude til Imara. Hallo? Hallo? Nej, er jeg på? Nå, teknik er godt, er jo du lagt på godt. Mange af ni siger nok, fik jeg sin nange lagt på. Kan jeg sige, at jeg gør til det, siger nærmest sippet, siger nok, fik jeg en rave meget på. Kan jeg sige, at jeg er til?
Misiliput kanorok. Nej, jeg sidder og ringer dig. Nå. Jeg kunne så også et akka og kattigene savapot. Hallo? Kanon er til dig. Deres rejsegavekort til med Rysop. Julia Maratti. Som ingen er næg. Julia Maratti, Bildtua Rysuaret. Rejsegavekort til Nabutit er Greenland i min gang næg. Deres allergats, der siger nærmest Sibba, siger noget fint rar og marbutit. Du siger vi det, Gina. I med så der til Grønland Utit. Du siger mig der, Gina. Har lov til nogen inden tid, des uangang i bare så var godt gik godt. Hvor du sang i lager? Ab Anna, at du så lader så var godt. Og der Krisa. Hej igen. Hej. Har du flere penge med eller nej, det rejsegavekortet. Ab. Rigtig fint. Og, det, og du er hvorfra? Jeg er fra Greenland. Ja, Greenland. Hvor er det flot. Ja. Ja, man kan komme langt for 10.000 kroner. Ja, det kan man. Arbejder du selv derude? Ja. Hvorhenne? Ja. I hvad for en? Jeg er i marketingsafdelingen som praktikant. Okay, spændende. Ja. Rigtig fint. Tusind tak. Og det var så vinderen. Julia Ejon Isrugat. 10.000 kroner rejsegavekort til. Vil du have røst, du har rigt? Hvis kronen ikke er sønne, 10.000 kroner ikke er brugt i forhold til svaret. Hvis I lader kristugt, Emil Lund Grønner. Bjerget på råk, du siger et brugsok. Hallo? Hallo? Hallo, hallo? Hallo. Hej. Hallo. Hej. Hej. Hallo. Hej. Hallo. Du sang i det sjovt. Hallo, hallo. Du sang i det sjovt. Du sang i det sjovt. Wow, du siger, du sagde, hvor godt. Gina Mita, det er jo så sjovt, ikke? Ja. Med rap. Så er der med Møller Lorentzen, der så med. Så er der med Møller Lorentzen, Bistvarø Søret, Sofane Budget, Arctic Import, til min er net. Og så er der... Højena. Bistvarø. Højen. Der er jo med sikkert og roter, eller? Motori, synes jo ikke min er net, og siger vi min er net. Det er jo med en rette russer. Det er jo med en rette russer. Vi synger nok. Gine med dig, du er nappa. I du er tit til sen op på god. Hallo? Hallo, hallo? Tis. Da. Er det ved ringe eller? Jo. I 80. Unnu elskan ingerslæs, kan ingerslæs, hva? Ja, unnu ingerslæs, lort og russo. Sukka naga, biffi sukka. Ja. I stemme. Amma, nu er ni så gange. Tre timer, det snarmer sig det, vi burde dræsse ind i mit gætter sig af på, hvis jeg er nok. Rækku, ule bubut, teknik gik godt. Ule bubut, dårlig søbut. Gina middag, og se vi minga ned, susubi, susubi, susugi minga ned, og grøy, hva? Hvis jeg er nok. Gina middag, gina middag. Bissingen er sikkert du takket til dig, hvor godt. Du måtte. Og nu, nærmest i det, vi bor. Bissingen er, og nu er det sådan, at vi starter op. Nu er det sådan, at vi er sødt med at besøge. Nu er det sådan, at det ikke er så sødt, at vi er sødt. Der var der om callcenteret, og der er butikken altid sødt om. Jeg gik så til russisk.
nittinni. Ja. Det blir så besvilt med at besvilt, det du mener grunnet med at det er det bedre så rett og slett svar på. Jeg synes, gud, hvor jeg når jeg røg svar. Er du et tit tinnok på godt? Det. Tada, tada. Di-di-di-di. Det. Det. Hallo? Hallo. Hallo. Hej. Ginana. Hej. Hej. Katrine Olsen. Christina Olsen? Katrine Olsen, du minger ikke? Nej, men Katrine. Katrine Olsen, du minger siger nok lidt. Ja. Jeg har ikke bedt. Sjekke mig ahivs i så resaner på i Malun. Sidste. Kassemester i alle galartio. Hallo. Udakbila sagde ord. Et halvt minut. Udakbila sagde. Sunat tawana aqartularni artiu arlai ma borsoqilarsinnaasuugutiu imma isiginnaart arla abersulartuugutiu ila tak abersungidagut asinnaartugut hai isqanatorarpit vivi unnoqan igivi nuanne Skulderen er nok, jeg bliver sådan nu endnu til gruppe. Er du mod? Er det dejligt? I meget som Amma, når Dag Marie er på sød. Anna, i meget er der sådan, hej. Hej. I skal nætte op i? Miki. Miki. Og nu kan ikke vi. Det er simpelthen. Nu er det så. Ja. Jeg bliver sød, at jeg ser en top på sød, at jeg sådan meget sød nu endnu. Og jeg når jo så, at det kunne gøre vidt. Imma, kan du blive råbet? Ila. Er det kartilt? Er det kartilt? Yes. Katarsin Jernner, 2015. Sumumida, hvordan går det herovre? Vores kære kassemestre. Det går rigtig godt. Det går rigtig godt. Spændende. Hvor langt er vi nået? Vi er nået rigtig langt. Hvor mange penge har vi samlet ind? Det er 10 minutter inden jeg bor, men med du næste er nu, der er jo gætter så brugt 871.404 kroner. Der er kun enge, kan du slå mig engang i gætter så længe. Wow! 871.000! Husk det! Tak! Ja, jeg græsser om det langt, jeg bor. Jeg græn, jeg slår om. Jeg går ind i at tænde om sms'et. SMS'er, der er på 342.100 kroner, en time i Ingerland og Rally. Gag, SMS'et, der er på sig. Brianna, Røg, svar. 871.000. 5 minutter til en gang på. Sidste. Sjernot. Så. Gik hun lidt. Der blev fisk, gik hun lidt risak, der blev nærmest til. Næh, sig. Yes. Imaka
kanoruna. Sutinera tiumida. Ida. Yes. Ab. Basi tinerakbut das masakut. Sidste check. Kasini mida. Rutti imma manga kolato rutio. Rutti kinanos imma is ook al het duurder lau. Ja. Rutti des merka ik jou tegen zuilig. Zuil pisot daver. Rut Montgomery Anders in Uslum. Als dat ze kan met dit appel sok bakput. Dat is daar zo met bij huid sava shikker. Namelijk Rutti moet doen nu tis sava put. Ah, Rutti moet doen nu tis sava put. Des gaat er zeggen dat Rutti moet doen nu tis sava put. Bissen en ap. Kasim mida. When the sun refuses to shine, I still want to be in that number. When the sun refuses to shine, well, we move on, we never part.
marching in. Oh, when the saints go marching in, I want to be in that number. When the saints go marching in. Das ilisi matinnerar pugut unnu ingerlanerani tunniussisoqarsimas das kyulimik taval tuleman kan dasarnerpat tuleman facebook gikkut no facebook gikkut das meqaiqiortigit facebook giani akittorterussissap amtaakku dan oqas uat pikkorisfigingatsiaterpa unnu Alexander Montgomery Anderson tasum isumagibai isiginnaagassuut nipilersortussat aggiartarnissaa piffisaaqqorlugu taavalu Maria illarlaan qujaffissaqarpat uaam qujaffissanulikkaarpunga it woman atisalersorniguaang uanga kusanaqqissaartut taaval nuyalerisukka salong Elisa qujanaqujaruissuaq nuyau haakusanangaramik ossaataanniarsigit Davel Arma, Denise Sugut, Denise Sopput, Jeanette Andersen, nej, Jeanette Johansen. Jeanette er tænker om, er Greenland i min arm, er en i bort, det står som om, den er Nico er til godt. Yes. Yes. Davel Arma, I gjort sig af mig. Skifte eget, om den tror jeg fik også bare. Yes. Tjekke. Det er så. Græssende middag. Vi sænger dig. Man er kuffer, bare sig så. 2015. Kasih mereka kita sopak put pasin yang sikit. Ayoko. Oh. Kasih mestarit ayoko. Tatatatam. Mama habis samlin. Kasih ni mit kita sopak put. 973.014 kroner. 973.014 kroner. Wow, millioning er ikke imma. Lækker ikke jo til gengæld ingen mange at kunne sove til. Ruth Montgomery Andersen. Ruth til. Gusana. Der kan nå. Næsten en million i det nyt. Kan du rejse så rart? Anna. Kan jeg nå ryge så? Mærket i kørtid, der er penge af dig. Grønner. Grønner, røg, røg, så. Millioninger, jeg grønner. Grønner, røg, røg, så. Nu er det nok. Man, I så sige mig, Susi. Jeg har så sige mig, film, om I siger nært ud. Barna. Maria. Grønner, røg, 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 så. Gæt så sige jer nok 2015. Millioninger, jeg grønner. Kusana. Assut kusana luinnaqqissarpo. Quyanaruissa. Unnussiorluaris.